Mit navn er Bjarne Riis. Jeg er i dag teamejer for Team Saxo Bank, et professionelt cykelhold. Jeg har selv været professionel cykelrytter i mange år. Har kørt på cykel det meste af mit liv. Startede da jeg var 7 og indtil jeg var 34. Jeg bruger en del tid på landevejene med Team Saxo Bank og omkring mit hold, og det spenderer jeg det meste af min tid på, men når jeg har lidt fritid, så bruger jeg den selvfølgelig på min familie, men jeg går gerne i min vinkælder og dyrker min hobby, som er vin. Den flaske her, den har jeg drukket sammen med Jan Ulrik i Badenweiler den 28.11.99. Som så mange andre drenge har jeg også en favoritbil, en supercar, og min supercar er en Aston Martin. Jeg har desværre aldrig prøvet at køre i en endnu, og jeg ser frem til at komme til at prøve det en dag, for det er ikke bare et stort mål, men det er en drøm for mig. Jeg synes, det er en fed bil. Den er smuk og elegant, har klasse og stil. Alt det, en bil skal have, synes jeg. Jeg synes, at konceptet er genialt, for det giver mulighed for dem, der virkelig vil ud at lege, og har stor passion for specielle biler, for det er jo specielle biler, vi taler om, at det konceptet giver muligheden for at prøve forskellige typer af drømmebiler, og kan ligesom lægge det ind i din rejse, hvor du nu engang skal hen, og have muligheden for at på en ferietur eller en business-tur, hvor konceptet giver dig mulighed for at samtidig prøve en af dine drømmebiler af.